Mikkel Holten, et 3-nederlag til Herning. Jeg har lige talt med Jussi. Han var i mine øjne noget mere utilfreds, end jeg synes var berettet. Jeg synes, at vi spiller en fornuftig kamp. Hvad synes du selv? Altså, jeg kan godt forstå Jussis frustration, fordi vi er ikke klar fra start i dag. Først og fremmest. Det skal man være mod Herning, ikke? Man ved, at de kommer med fuld fart, ikke? Og jeg synes momentvis, at vi er godt med, og vi skaber en del chancer, og jeg synes især i tredje periode, synes at vi spiller fint. Men jeg tror, at Jussi ved godt, at han ser os jo træner, han ved, at vi har nok mere i tanken i virkeligheden, ikke? Og det er han nok lidt frustreret over, at vi ikke får ud i de første 2 perioder, og især ikke i de første 10 minutter, hvor jeg synes, at Herning tager os lidt på sengen. Så jeg tror, det er der i frustrationen skal forstås. Men hvad føler du selv? Føler du også, at I har mere, der kunne være bygget på? Eller? Ja, altså jeg synes, vi laver nogle dumme fejl i starten, og vi ikke... Jeg ved ikke, om vi siger, at vi er klar, men det virker, som om vi er klar. Det skal også sige, at Herning kommer med enormt god fart, ikke? Jeg føler helt klart, at vi har mere i tanken i dag. Det synes jeg også, viser i tredje periode, altså om det så skyldes, at Herning går mere tilbage på banen, eller det er bare os, der træder 5% op i gear, det ved jeg ikke, men jeg synes, at kigger man på tredje periode, så kan man godt være lidt bitter over, at vi måske ikke bare kan spille sådan over 20 minutter, så det er en helt anden højkamp. Men alt andet lige, vi holder jo spændingen indtil 1,5 minut før tid, hvor vi til målmanden ud, de så scorer fra egen banen. Så alt andet lige er der et eller andet positivt at tage med. Helt klart, altså Martin står også godt, skal det sige, og har nogle store redninger, men vi har nogle chancer, og jeg synes, at vi har chancen til det, og det er en spændende kamp. Og jeg føler, at vi er med i kampen. Nu nævnte jeg før, at vi måske ikke var helt... Altså, vi var presset i starten, men jeg synes, vi er med hele vejen igennem, ikke? Og der afspejler slutresultatet også, ikke? Jeg tror, at Erik har stolpeskud måske i tredje periode, ikke? Det kan lige så godt blive 2-2, og så har man måske en overtid og et eller andet, ikke? Så det er lidt surt at stå her med 0 point efter en kamp, hvor man jo godt føler, at vi i hvert fald skulle have haft 1 point, ikke? Altså, sådan ser jeg det i hvert fald. Jeg må sige, jeg synes, I er lidt hårde ved jer selv. Det er i hvert fald også det, jeg fornemmer der, hvor jeg står på tribunen i dag. Og tilbage til det, der var jo åbnet op for dig i dag med fri entré. Hvordan kunne det mærkes ned på banen? Helt sikkert. Det var rigtig fedt. Stor cadeau til de mange fans, som mødte op, og snestorm til trods af, hvad vi har at være derude. Jeg synes, det var en fornøjelse. Det er jo altid, når der er mange mennesker i Herlev. Det er jo en dejlig hal at spille i, når der er godt med mennesker. Så det var en god oplevelse, helt sikkert. Og jeg er lidt skuffet over, at vi gav en sejr, men det lover, at vi giver næste gang kommer. Det lyder godt, og det kunne så passende blive på søndag mod Aalborg. Det kunne det nok. Hvordan ser du frem mod den? Ja, men vi kender vores situation, ikke? Vi skal slås med og klør for de point, vi kan få. Og Aalborg er et hold, ikke? Som hjemme, lang bustur, og lad os forsøge at tage dem på sengen her på søndag, og så ser vi, hvad der sker. Det er godt. Mikkel, tak for din tid.